Det er meget, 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 meget skidt for Øskaltels klassementshåb. Holdkaptajn, 6'er i klassementet i asfalten her på nedkørselen, inden det for alvor skulle gå løs på Angliru. En af bejlerne til etappesejren og en af bejlerne til klassementet, og bilerne kommer blæsende bagfra. Det er farligt, det her. Her er vi igen er fremme ved forreste rytter Christoph Kern. En streg i regningen for Øskaltel. Føj for pokker. I snit stigningsprocent på 10,13 i snit. Og som jeg var inde på, 23,5 stigning undervejs. Nu sidder de så kun tre. Rubiera, Contador, Leipheimer. De klart, klart stejleste kilometer på Angliru har vi taget hul på her. Leipheimer, Contador, bagved dem Valverde. 14% stiger det her, og det kommer op på, som vi kan se, på 21,5, okay. 21,5% angivet på grafikken her. Det stiger og stiger og stiger. 16%, 15% aktuelt. Jeg synes, jeg så et lille hul ned til Carlos Sastre. Ja, der er hul ned til Rissink. Og dermed også Sastre. Her har vi et godt billede af det. Rissink fanget. Mosqueda. Også. Ja, Mosqueda hænger på. Men Sastre har ikke kontakt lige nu til de forreste. Og det er selvfølgelig barsk vished for Team CSC Saxo Bank-kaptajnen. Her hvor Astana fortsat sætter et vanvittigt højt tempo i front. Og det stiger helt uhyggeligt. Og en kvartet i front nu, desværre uden CSC-kaptajn Carlos Sastre. Det er Leipheimer, der sætter tempoet. 21% stiger det her. Det er som at køre lodret opad nærmest. Sådan må det føles i hvert fald at sidde på cyklen. Contador lige bagved. Valverde hænger på. Han har en enkelt holdkammerat med. Her er vi nede hos Rissink. Vi er nede hos Zauk. Foran dem. Carlos Sastre. Mosqueda. Sastre forbi Mosqueda. Sastre forsøger at lukke hullet op til Kastepagne-folkene, Astana-folkene. Store problemer for Rissink. Får vi et lille svar på, hvor holdbar han er, den unge hollænder. Men det er også uhørt skrabt her. De er jo næsten i nulfart. Sastre på vej op. Sastre kæmper sig op med Mosqueda halsen efter sig. Sastre i sit eget tråd, som sædvanligt, går ikke i panik over Astanas forsering. Det er dramatisk lige nu. De arbejder jernhårdt i front. Leipheimer, Contador, det er Rodriguez og Valverde. Og motorcyklen pløjer vejen. Valverde forserer helt fremme. Carlos Sastre op forbi. Moreno. Valverde, der forserer i front. Han gik ned på en nedkørsel i torsdags. Her sætter han tempoet på den stejleste stigning af dem alle. 5 km, 6 km til målstregen er der. Valverde forrest. Contador lige efter. Og hvor Leipheimer? Leipheimer er sat. Det er Valverde, det er Contador, og det er Rodriguez. Tre spaniere, og Sastre et sted på mellemhånd. Sastre var på vej op. Det var de sidste billeder, vi så. Valverde spejder. Her Sastre. Med Moreno lige efter sig. En af Castepagne-hjælperne. Men han har plantet ham, Sastre. Det er stærkt af Tour de France-vinderen fra i sommer. Kan øjne ryggen af Leipheimer deroppe nu. Sastre. 4 i klassementet. 1.38 efter. Vil angiveligt avancere i det samlede klassement. Men det er dem her, der er på jagt efter. Nu er det Rodriguez, der trækker lige foran Valverde. Contador i tredje position. Og det er stadig
voldsomt stejlt. Hernede i Leipheimer, hvor der kan ikke være mange meter ned til Sastre. Han kommer heroppe ild ned af tilskuerne. Heroppe, Rodriguez, Valverde, Contador. Og han har blik på dem nu, Sastre. Valverde forsøger yderligere. Det er Valverde, der trækker. Contador på vej til at potentielt i hvert fald køre sig i gyldent. Valverde på vej til at få et comeback i løbet her. Og Rodriguez er jo faktisk placeret en position bedre, 9 sekunder længere fremme i klassementet end sin kaptajn Valverde. Så det er stort, det de har gang i, de to kastepanjefolk. Nej, det var fornuftigt af os. Vi sagde, at lad være med at dømme ham ude, Valverde. Sastre stadig med Leipheimer som første punkt. 8 sekunder fra Contador, Valverde og Rodriguez ned til Sastre. Det kan han godt hente, Carlos Sastre. Han ser ud som om, han er inde i et godt, godt flydende tråd. Leipheimer kigger sig bagud. Står i angreb helt fremme. Contador i direkte angreb på Valverde. Og selvfølgelig også på Rodriguez. Og naturligvis også på Sastre, der kæmper længere nede. Det er en mand, der kæmper for den gyldne førertrøje. 9% stiger det lige her. 10%. Og på det her stræk er det maks 14,5%, det stiger på denne her. Det stræk på den halve kilometer. Også en krads stigning. Contador fik ikke rystet sine forfølgere af. Men det er Rodriguez, der hænger bedst på lige nu. Valverde i tredje position. 13% stiger det. Hernede Sastre. Hullet blev lige åbnet en smule på det angreb fra Contador. Ja, men det kan udlignes i, at det koster altså foran at lave sådan et angreb, som han gjorde der. Sastre og Leipheimer, nummer 4 og nummer 2 i det samlede klassement. Fire kilometer til målstregen. Contador rejser sig. Rodriguez og Valverde, seje følgesvenden for Alberto Contador. På en dag, hvor vi havde meget store forventninger til Igor Antón, Euskaltel-kaptajnen, der skulle sidde med i det her selskab. Han er ude af årets Vuelta i Spanien efter et styrt på nedkørsel lige inden stigningen. Og de øger fortsat de tre forreste ned til Sastre, ned til Leipheimer. Rodriguez forrest. Rodriguez forrest. Contador. Og så hænger Valverde. Valverde i problemer her, hvor det stiger så voldsomt. Contador Rodriguez trækker fra Alejandro Valverde. Der nåede han måske sit maksimum, Valverde. Contador øjner det. Og det her, det er måske hans mulighed for at gå helt alene afsted. Han har stadig Rodriguez på hjul. Og Valverde i problemer. Hernede Sastre, Leipheimer. Og Høst Rodriguez af. Og det gør han. Og han træder den fra spids her, hvor det stiger 20%. Det er fuldstændig vanvittigt. Efter så mange kørte kilometer, 206 kilometer eller noget, der minder om, stiger det 20%, og Contador træder bare væk. Ja, og Rodriguez, han enten ramte han muren, eller så skulle han lige sætte farten ned, inden han gjorde det. Lige ned og finde tempoet. Valverde er i problemer. Voldsomme problemer længere nede. Contador alene i front. Træeren i klassementet inden dagens etape. Det vil han formentlig veksle til gyldent. Og en net påklædning til en af følgesvendene her. I vejsiden, Contador hammer forbi ham. Han blev beskrevet som måske verdens stærkeste bjergrytter af holdkammerater og andre i feltet.
40 sekunder er der fra Contador til Sastre. Det går ondt på Team CSC Saxo Bank og kaptajnen her. Og han øger hele tiden, Contador. Leipheimer. Masser af tilskuere, der opildner Astana-kaptajnen. 19% stigning her også. Sastre, Leipheimer kæmper. 23,6%, så var vi ikke helt galt afmarcheret i vores informationer inden. 23,6% kommer det til at stige inden for den næste halve kilometer. Contador rammer muren, men han kører igennem den, han kører over den. Det er vanvittigt flot, det han laver. Og hvert et tråd har man på fornemmelsen, at han træder tættere på den gyldne førertrøje, når vi står i Madrid næste søndag. 20% stiger det lige her. 21. Og lad os bare sige, at 23,6, det er kogepunktet. Alberto Contador. En kødrand af mennesker. Valverde hernede. Ser noget mere besværet ud end Contador. Han sælger sig dyrt af Alejandro Valverde. Her Sastre sælger sig også dyrt. Nøj, hvor de lider, rytterne. Ham her lidt mindre end de andre, for han er på vej mod den helt store bedrift. 22% stiger det. Europas hårdeste cykelbjerg rammer dets klimaks lige de her sekunder. Og det er med Contador i fantastisk flugt. Valverde her. Smerte i hver en muskel. På for opmuntrende klap fra tilskuerne. Og stadig Contador i fuld kontrol. Nummer 3 inden dagens etape. 29 sekunder efter Igor Martinez. Han er væk for længst her på Angliru. Her Rodriguez, som gjorde så stort et stykke arbejde og viste sig mere holdbar end Valverde. På vej opad, indtil videre i hvert fald. Joaquin Rodriguez, 10'er i klassementet. 9 sekunder bedre end ham her, holdkaptajnen Valverde. Og måske de vil gruppere sig og hjælpe hinanden ind. De fanger ikke ham her. Og det afgørende tid kan i hvert fald vise sig at være det, han spiser her. Ja, men det han også viser, det er, at han er feltets stærkeste rytter. Vi har jo haft en fornemmelse af det. De der små sekunder, han har taget hen ad vejen, han er jo altså også taget på temmelig overbevisende kørsel. Her er det altså ikke små sekunder længere, men han har hele løbet igennem indtil nu. Vist, at han sandsynligvis var den stærkeste, og nu kan vi godt stryge det der. Sandsynligvis, han er klart den stærkeste i det her løb. 2 kilometer. Det betyder, at der er 2 kilometer til målstregen. Naturligvis lidelserne ikke helt slut endnu. Og der er 1 kilometer endnu, for det er stejlt, og så flader det så en anelse ud. Og det glæder han sig til givetvis, men han bruger også hver en meter på at tage de her vigtige sekunder. Det er ikke små sekunder, han tager mere. Det er et stort hug. Direkte i kroppen på Carlos Sastre, direkte i kroppen på de andre konkurrenter. Mosqueda, Hrysink og hvem der ellers måtte have intentioner om at byde sig til i klassementet. Mere end 0-9. Ned til Sastre. Sastre bliver sat af Leipheimer.
Leipheimer planter Team CS Saxo, Team CSC Saxo Bank kaptajnen. Og Leipheimer nu på vej op mod de to kastepanjerytter. Han må have vurderet, at Sastre ikke havde mere at gå med. Ja, det må han. Og hvis han har vurderet forkert, altså, så får han høvl, når han kommer i mål af sportsdirektør, manager Johan Brunel. Han skal være fuldstændig sikker på, hvad han gør i det øjeblik, han kører fra Sastre der. Og med Sastres måde at køre på, så kan han godt regulere sig op til Leipheimer igen. Og måske vinde nogle sekunder. Og sker det, så får han da ballade, Leipheimer. Sastre hernede. Der er 40 sekunder fra Contador ned til Valverde og Rodriguez. Og yderligere 32 ned til Sastre. Mellem de to sidder Leipheimer. Vi kunne lige skimte ham. Ude til venstre i billedet. Så Valverde op forbi Rodriguez. Og så kan de bruge hinanden i forhold til at holde Sastre Leipheimer væk måske og minimere tidstabet. Ham her når de ikke. Contador, og det stiger stadig 20%. 21 er max lige på de sidste stejle meter her. Men han ser stadig fantastisk velkørende ud. Ja, det gør han. Alberto Contador helt forrest, hvor han skal have en betjent, i hvert fald en uniformeret mand til at pløje vejen for os. 38 sekunder ned til Valverde, 24 yderligere ned til Sastre. Og der bliver råbt og skrejet vanvid ind i ørerne på Contador. Lad os håbe, han får de vigtigste meldinger. Lad os håbe, det er for ham. Han har gjort et fantastisk hug fremad i klassementet. Hernede i Valverde, kæmpende. Tilsyneladende fundet en lille smule nye kraft og ny energi. Fået stabiliseret sig, Valverde. Det ser lidt mere besværet ud, Valverde. Men det er altså også, fordi han træder de her tungere gear ind. Det er en Leipheimer gør. Leipheimer, som forlod Carlos Sastre lidt kontroversielt. Kontroversielt i hvert fald, hvis han hjælper Sastre til sekunder. 40 sekunder ned til Valverde. 22 yderligere ned til Leipheimer. Han har tabt en lille bitte smule tid. Contador. I hvert fald i forhold til Carlos Sastre. 1-0-2 var differencen mellem de to nu. Men han kører sig ind på sidste kilometer om ganske få tråd. Og han er få 100 meter fra toppen af Angliru. Kører over den her jo, og en kilometer ind. Han stiger stadig en lille bitte smule, inden det så flader ud. Valverde. Som fik store hug, både i pressen og internt på holdet, efter sin præstation, da han sov i timen i torsdags. Det her må i hvert fald genoprette en del af hans renommé. Det er i hvert fald et vidnesbyrd om meget, meget, meget høj moral, at han efter den tur i går kan gå hen og køre så flot en etap, som den han kører i den lige nu. Valverde er 44-45 sekunder efter Contador med en kilometer igen. Og længere nede kæmper Rodriguez, Leipheimer, Sastre. Også lidt tid siden, vi har fået tider fra Mosqueda, Racing og Oliver Zauk. Og så kan han jo ikke gå ned i fart, men puste en lille bitte smule ud og træde de sidste 800 meter ind til målstregen. Valverde kæmper, offrer sig. Og han er næste mand over toppen på Angliru. Og lad os se, hvad tiden siger. Får ikke lige en
tidsmarkering på forskellen. Her hos Contador, som har få 100 meter ind til mål. Han har kørt en formidabel etape, kontrolleret det, fået stor hjælp fra et yderst kompetent sammensat hold. Fantastiske motorer i alt slags terræn. Stor kredit i dag til folk som Rubiera, Leipheimer, Paulinho, Kløten. Her kører han over stregen, Alberto Contador, i en stor bedrift. Han skyder sig frem i det her løb, og han skyder sig til tops i klassementet. Her Valverde. Nu også på vej i mål. Han tabte for meget tid til for alvor at gøre sig klassementsforhåbninger. I torsdags tabte godt 3 minutter. Her kører han sig moralsk helt tilbage i årets Vuelta i Spanien. Ja, det er en mand, der fortjener stor, stor respekt for det, han har lavet i dag. Og sekunderne tigger. Det er interessant at se forskellen ned til Carlos Sastre, ned til de andre forhåndsfavoritter. Her kommer Rodriguez ind. Også fantastisk godt kørt af Valverdes trohjælper. Og her Leipheimer. 1.05 efter, og hvor er Sastre? Han må have set rigtigt. Det må vi anerkende. Leipheimer, Sastre har ikke haft mere at skyde med. Her kommer han ind, og han ligner mere og mere en mand, der ikke vinder årets Vuelta i Spanien. Nej, så skal man være mere end optimist for at sige det. Altså løbet er overhovedet ikke slut endnu. Men han har tabt småpenge på de første bjergetapper, og nu får han en ordentlig øretæv her. Han sætter 1,5 minut til Alberto Contador. Tid, som pin død skal vindes ind på et andet tidspunkt, og han var jo, så kan vi også lige huske på, 1,9 efter inden etappen. Her får vi Contador på de sidste meter i en massiv bedrift på Europas værste cykelbjerg. Contador med bank på brystet og pistolskud til resten af feltet. Stor præstation. Ja, hvis vi ser det fra Sastres vinkel i øjeblikket, så er det jo ikke førstpladsen, han slås om. Det er en podieplads simpelthen. Contador vinder 42 sekunder foran Valverde, 58 foran Rodriguez. Leipheimer 4-1-05 efter toppen af Angliru anno 2008. Alberto Contador. Og hver tvivl om mandens styrke i årets Vuelta i Spanien må være visket væk nu. Og han kan iføre sig den her smarte hat. Asturisk nationaldragt. For han er i gyldent, og der skal meget til nu at fraveste Alberto Contador førertrøjen i årets Vuelta i Spanien. Ej, nu bliver der ikke mere med at få hjerten væk til andre hold. Nu kommer den til at sidde på ham fra nu til Madrid. Det skulle gå meget mærkeligt til, hvis han efter den kørsel, han har vist i dag, skulle gå hen og sætte det til. Men der kommer jo altså vanskelige etapper stadigvæk, og nu så vi i dag, hvad der skete med Igor Anton. Altså løbet er, som de selv siger, rytterne, det er altså ikke færdigt, før vi er i Madrid.